Jeg vil denne video vise, hvordan vi med programmet AstroImageJ kan fremkalde en lyskurve af et formørkelsesvariabelt binært stjernesystem. Den data jeg vil bruge har jeg taget ud fra min baghave i Aarhus V med et C-STAR-teleskop. Hvis man vil have bedre opløsning, kunne man også have brugt det fjernstyrede undervisningsteleskop. I løbet af natten har jeg taget 560 billeder med 20 sekunders eksponeringstid hver, og jeg har udvalgt to af billederne her. Billedet til venstre er taget kl. 9:30 og billedet til højre kl. 4. Det stjernesystem vi er interesseret i at kigge på hedder ZZUMA i Storebjørn, og selvom det ligner der kun er en enkelt stjerne i hver af de to røde cirkler her, så er der faktisk to stjerner, de er bare meget tætte på hinanden. I billedet kl. 9:30 der er stjernerne ved siden af hinanden, så vi observerer meget lys, og som natten går frem, så bevæger stjernerne sig ind foran hinanden, så den forreste stjerne skygger for den bagerste stjerne, og vi observerer mindre lys. Men hvordan kan vi lige se, at der kommer mindre lys fra ZZUMA i billedet kl. 4 i forhold til billedet kl. 9:30? Til det har vi brug for programmet AstroImageJ, som sammenligner, hvor meget lys der kommer fra det binære stjernesystem i den røde cirkel med nogle kontrolstjerner. Jeg har tegnet to blå cirkler om de to kontrolstjerner, vi skal bruge, som ikke varierer i lysstyrke over tid i løbet af natten. Med det kan vi producere en graf, der viser, hvor stor lysintensiteten er af ZZUMA over tid i løbet af natten, hvor vi tydeligt kan se, at stjernesystemet det undergår en formørkelse her senere på natten. Først så har vi brug for at downloade programmet AstroImageJ, så vi googler det, klikker på det her link, og hvis man scroller lidt ned, så er der en download side her. Og fordi jeg har Windows, så downloader jeg Windows-filen. Den åbner jeg, og min Windows Defender kommer til at brokke sig lidt, fordi den vurderer, at det er en farlig side. Men der skal man bare lige sige, at man er sikker på, at man gerne vil beholde det downloadede for at hente programmet. Flere oplysninger og køre alligevel. Jeg vælger engelsk sprog og accepterer den her aftale, jeg selvfølgelig har læst, og vælger en folder at gemme det i, og så vil jeg gerne lave en genvej på mit skrivebord. Og så installerer jeg det, og det tager ikke så lang tid. Så er programmet færdiginstalleret, og jeg vælger at åbne programmet. Jeg lukker lige min browser. Nu er programmet åbnet, og den beder mig lige om at opdatere programmet, så det vælger jeg lige at gøre, og det springer jeg lige over. Nu har programmet opdateret og lukket sig selv, så jeg åbner programmet AstroImageJ igen, og ind under Help About AstroImageJ kan jeg se, at min version det er den nyeste, der hedder 5.4.2.0.0 her i april 2025. Vi skal nu importere vores billeder i programmet, og det gør jeg under File, Import og Image Sequence. Og så vælger jeg den mappe, hvor mine billeder er i, og skriver lige .fit, for jeg ønsker kun fit-filerne. Det kunne være, at der var andre ting i samme mappe. Så vælger jeg at importere alle billeder, springer det her over, og sorterer navnene numerisk og bruger virtuel stack. Og jeg vælger ikke at klikke, så de åbner som separate filer. Klikker jeg OK, og så kommer mine billeder frem. Og hvis jeg tager cursoren hernede i bunden, så kan jeg scrolle igennem alle billederne i løbet af natten. Vi vil gerne finde ud af, hvor meget denne her stjerne, denne her lysprik, den lyser i løbet af natten. Og vi sammenligner, hvor meget lys der kommer fra denne her stjerne i forhold til to kontrolstjerner. En her og en her. De udspænder sådan en trekant, så man kan se. Så vores targetstjerne, det er denne her, og så en kontrolstjerne og en anden kontrolstjerne. I kan se, at min cursor den består af et rødt kryds, og så 3 cirkler, jeg zoomer ind ved at scrolle nedad for resten. Og hvis jeg klikker, så kan jeg trække rundt i billedet.
Men ja, der er 3 blå cirkler, og det betyder, det er, at den tænker alt, hvad der er inden for den inderste cirkel, som stjernen, lyset fra stjernen, eller stjernesystemet, her er der egentlig 2 stjerner. Den plads, der er mellem den inderste cirkel og den midterste cirkel, den ser den bort fra, alt det lys, der kommer der. Og så regner den en baggrundsflux, hvor meget lys der kommer i området fra den midterste cirkel til den yderste cirkel. Og I kan godt se, hvis nu at den yderste cirkel havde en større radius, så vil man få denne her stjerne med, og det ønsker vi ikke, så vi ønsker lige at træffe nogle fornuftige valg i forhold til de 3 cirklers radier. Så jeg tager den største af de 3 stjerner, jeg ønsker at kigge på, det er denne her. Så klikker jeg på den med venstre klik. Det har jeg gjort nu. Så går jeg op i Analyze og trykker på Plot Seeing Profile. Jeg kan også bare have trykket alt og så klikket på stjernen. Så kan vi se i det nye vindue, der kommer frem her, at der er mest lysintensitet ved små radier for få pixel. Så den inderste cirkel foreslår programmet skal være ved 6 pixels, og så den midterste cirkel skal være ved 10, og den yderste skal være ved 15, og så regner den en baggrund ud fra 10 til 15 pixels. Så det er de 3 tal, vi skal huske på, 6, 10 og 15. For at fjerne den røde cirkel igen, så klikker jeg på den, og trykker på Delete. Nu er vi klar til at lave vores tidsserie, og det gør vi ved at klikke på Analyze, trykke på Multi-Aperture, og så skal vi vælge, hvor stor vores cirkler skal være her. Så den inderste cirkel skal have en størrelse på 6 pixels, den midterste skal have en størrelse på 10 pixels, og den yderste på 15. Og jeg vælger at fastholde de indstillinger gennem alle billederne. Så skal den selv placere alle nye apertures, det hedder det, når den leder efter stjernerne. Så skal den bruge himmelkoordinater, right ascension og declination til at lokalisere, hvorhen stjernerne de er. Og så kan I se resten af mine indstillinger her. I får også lige et hurtigt kig i de avancerede indstillinger, hvis nu I oplever problemer. Men det er altså ikke noget, jeg har ændret noget særligt i, så vidt jeg lige husker. Så der trykker jeg Cancel og kommer tilbage igen til den første fan, der poppede op. Så klikker jeg på Place Apertures, og så kommer der lige en hjælpeguide her, som siger, at jeg først skal, eller siger, hvad mine muligheder er. Hvis jeg venstre klikker, så vælger jeg, hvilken stjerne, der er mit target. Så jeg zoomer ind, og jeg prøver at klikke lidt ved siden af stjernen, for at vise, at programmet selv centrerer omkring stjernen. Så det gør ikke noget, man ikke klikker helt præcist. Så det er mit target. Nu er min lille hjælper gået videre til at sige, hvad jeg så skal gøre. At jeg nu skal vælge min kontrolstjerne, min referencestjerne. Og det er denne her stjerne. Og så åbner den Symbol databasen med de himmelkoordinater, jeg har klikket på, og finder, at den stjerne, jeg har klikket på, hedder BD plus 62 1133. Det vigtige her, det er for det første, at det ikke er en variabel stjerne. Det kan være den pulserede eller selve en formørkelsesvariabel binær stjerne. Men så vil der stå noget mere information her efter navnet. Den information, vi skal bruge, nu går jeg lige tilbage, det er, at størrelsesklassen i det synlige spektrum, den er på 10,07. Så jeg minimerer siden og skriver 10,07 for C2 magnitude, og komma, så mener jeg et punktum. Jeg vælger den anden kontrolstjerne og åbner igen på Symbol databasen, hvor vi så ser, jeg har også tjekket, at det ikke er en variabel stjerne, og vi ser, at størrelsesklassen er på 9,07. Så jeg minimerer siden og skriver 9,07.
OK. Og nu er vi egentlig klar til at lave vores aperture-måling. Det her det er for det første billede, men programmet kan selv finde de 3 stjerner her for resten af billederne. Så jeg trykker Enter, og så kommer der en masse faner op, som vi lige skal ignorere. Vi skal bare klikke grafen for plottet frem, og så tager den et billede ad gangen. Vi kan også gå ind og se her, at den arbejder og selv finder, hvor targetstjernerne er og kontrolstjernerne er. Så ser vi på plottet, hvad er det egentlig vi ser. Hen ad x-aksen har vi dage, så ja, tid målt i dage. Og op ad y-aksen har vi den relative flux mellem vores targetstjerne ZZUMA og de 2 kontrolstjerner. Så hvor meget lysforskel der er på targetstjernen og de 2 kontrolstjerner. Og som vi kan se nu på grafen, så undergår vores stjerne ZZUMA en formørkelse her. Der kommer mindre lys, som den ene stjerne skygger for den anden stjerne. Og nu fik vi lige en fejlmeddelelse, at den ikke kunne finde Aperture C3. Den kunne ikke finde vores anden kontrol for de her 3 billeder, og der er lige et par fejl mere. Jeg har været inde og kigge på de her 5 billeder hver for sig, og det viser sig, at teleskopet har taget billeder af noget andet, end det vi kigger på, og derfor laver fejl. Så jeg fjerner de her 5 punkter ved at holde Shift nede, og så kører min mus til venstre og højre, indtil jeg lige præcis rammer de her datapunkter og venstre klikker. Nu har vi produceret vores lyskurve. Vi kan se, at i starten af natten, der var der ikke nogen formørkelse, så skete der en formørkelse, og så ligner den er flad her. Vi har brug for flere målinger for at afgøre, om den er flad, eller om den egentlig buer opad hele vejen igennem. Men det kunne tyde, hvis den er flad, så er det fordi vi har en total formørkelse, og så er formørkelsen ved at aftage her til slut på natten, og den vil falde ind i et stabilt niveau herop igen, indtil at en halv periode senere, hvor de vil formørke hinanden igen. Hvis I ikke ser et plot som det her, så kan det være, fordi der er nogle indstillinger inde i nogle af de andre faner, som vi lige skal have rettet. Inde i multiplot y-data, der vælger jeg at plotte target værdierne, og på x-aksen der har jeg Julian Day minus 2.400.000. På y-aksen der har jeg den relative flux for target til et. En anden interessant parameter kunne også være source AMAC til et, som viser hvordan størrelsesklassen af vores binære stjernesystem det ændrer sig. Her er det vigtigt at notere sig, at jo højere værdier man har, jo mindre lysstærk er den stjerne man kigger på. Så her sker formørkelsen. Ja, så den har lige vendt grafen om. Det er derfor jeg synes den anden er lidt bedre. Så den gør lige op til at vælge igen. Ja. Det kan være at den her indstilling ikke står på off. Det kan I sætte den til. Inden for multiplot main vinduet, der kan I give jeres grafen titel. Det kan være ZZUMA. Og en undertitel. Det kan være den anden i 4. 2025. For når aften, hvor I startede jeres data. Gentegne vores plot. Og så kommer det op her, hvis I vil. I kan også vælge at trække dataen ud ved at gemme den her tabel. Vi har nu brugt AstroImage til at skabe den her lyskurve af det binære stjernesystem ZZUMA, som undergår en formørkelse.